Kom nu, I to brødre der. Var det provokerende? Jeg synes, det er sjovt. Jeg synes, det er skidt. Det er det. Blomster, dræg dine frugter skal mætte, om så kun de simpleste kvæg. Han står fandme og skaber sig. Eller så har du siddet og spillet. Det er sgu sådan hyggeligt. Det er altid godt, du tænker mig på lang tid. Spiller du? Ja, jeg spiller. Det er jo dårligt, du kører. Stemmer rundt omkring mig. Stemmer ud af væggen. Det er naboerne. Det kan høres hver aften. Griner så højt. Som om de griner af mig. Jeg kan næsten høre dem. Først skal vi have noget mad, og så skal I have ski. Og så skal I selvfølgelig have pakket ud med nogle ting. Der skal I køleskab. Det skal måske også lige have pakket ud med bagage. Det er godt også til det. På middag gang, så skal vi ud og prøve at meget. Når I nu får at ski, så lad være med at køre på vejen. Det er der, man falder. Står så rigtig meget. Der er glas, der er meget sjovt. Ski ned for enden af hytten, og der er en lille bakke, der er der kan man starte. Så skien af på bakken. Heroppe, det er sådan et norsk rundbord. Og der er nogle engelske specialiteter. I Norge spiser man meget fisk og rundmad. Der står sild på bordet. Hey! I'm better than you! Okay, kommer der! Der kommer Der river den bare rundt!
sådan set at hælde mellem Krølle og Mik. Vi står op. Nej, så vi laver lige først, laver vi en klap på Mik, og bagefter så laver vi en klap på Krølle. Så er der nogen, der vil klappe på Mik? Er der nogen, der vil klappe på Krølle? Mik, han ville klappe på ham. Ja, det vil jeg i hvert fald gerne. Kom med! Det var hvad? Kom og stå! Slap du bare af, den er ny med. Nej, den er i hvert fald. Vi skal se derinde. Jo, men. Den skal lige... I hvert fald ikke særlig godt. Eller bare over det.
har ikke nået så meget. Men jeg har da snakket lidt om, hvordan I som elevhold fungerer. Det går da meget godt. Men jeg kan ikke leve med, at I sætter fodaftryk i loftet. Jeg er lidt træt af, at jeg skal blive ved med at stå her og lege bussemand. I er ikke snart voksne. Jo, forresten. Jeg har sygt lidt oppe til lærermødet på grund af det med knallertbytterne. Den ene af de 7 kommer ikke tilbage. Hvorfor ikke? Det er ikke kun på grund af det. Det er mange ting, som har fået vejret til at flyde over. Du kommer op på lærerne bagefter. Hvem af de andre har vi sendt hjem for at tænke lidt over tingene? Og den sidste har noget at sejle at gøre det igen. Så han er her stadigvæk. Woo!
Om lidt er det forbi. Fik du set det du ville? Fik du hørt din melodi? Forladt og alene danser cirkusprinsessen rundt. Går i stå på sin line i et sanseløst sekund. Om lidt er vi borte. Vi ses måske igen. Om lidt er det forbi. Fik du set det du ville? Fik du hørt din melodi? Om lidt er vi borte. Vi ses måske igen. Om lidt er vi borte. Vi ses måske igen.